Jeg vil vise dig, hvordan at du får en Google-præsentation med over på din SkoleTube-kanal. Det du skal gøre, det er, at du går op under filer og vælger udgive på nettet. Hvis det er første gang, skal man lige trykke udgive og OK, og så kommer du hertil. Jeg vælger at tage den kode med, som ligger her. Den hedder Integrer kode. Den kopierer jeg. Og så går jeg over til SkoleTube og vælger Upload. Og herinde, der kan jeg embed fra andet site. Og herinde, der sætter jeg koden ind. Og så vælger jeg, hvorfor en kanal den skal på. Og udgiver. Nu går jeg lige til kanalen for at se, hvordan det ser ud. Så ligger min Google-præsentation ligger på den kanal her.